Så jeg vil gerne forklare lidt om vores forsøg i forhold til thiosulfat og syre. Formålet med forsøget det var, at man skulle undersøge reaktionshastigheden alt efter hvilken reaktant man ændrede koncentrationen på. Og så skulle vi også se om reaktionshastigheden, eller man skulle undersøge den, og så se om ved at der skete en forhøjelse i temperaturen, om det havde en indflydelse på selve reaktionshastigheden. Så har jeg noget teori, jeg gerne vil snakke om, i forhold til, når vi har den natriumthiosulfat og saltsyre, som reagerer. Så den afstemmende reaktion, det er den, der er for oven her, og selve reaktionen for dem. Her har vi så natriumthiosulfat, som jo består af 2 natrium plus ioner, og så et af de her thiosulfat-ioner. Og her har vi så bare undladt i selve reaktionen at skrive natriumionen som tilskuerion. Og så har vi valgt for saltsyren, i stedet for at skrive selve oxoniumionen, så bare skrive en forkortet udgave som er H+, i stedet for. Og så har vi lidt om hvilken form for type reaktion kan man så sige det er. Og selve reaktionen det er en redoxreaktion. Og hernede har jeg så skrevet den ikke afstemte reaktion af den. Så til at starte med, der har vi jo noget svovl, som man kan kigge på i forhold til, da det ændrer sådan oxidationstal. Når vi har det her thiosulfat her, den har til at starte med, der har den så svovlen, den har en oxidationstal på 2, hvor den så har ved det rene grundstof svovl på højre side, som er blevet produktet, der har den så på 0. Så her har vi, at den er altså blevet oxideret, og så til ved deres svovldioxid, så i forhold til thiosulfaten, så er den så blevet reduceret. Jamen den går fra 2 til 4, og så fra 2 til 0. Og det er også det specielt, i og med at det der svovl til blodet er blevet reduceret og oxideret. Man kan så bagefter se, hvor meget svovlen den er steget og faldet med, og i begge tilfælde der er den faldet med 2 og steget med 2, så det giver ikke rigtig nogen mening, når det er, at man skal afstemme dem, at sætte nogle tal foran, da det er begge to det samme. Det vil også være, hvis den var steget eller faldet med 3-3 eller 4-4, så vil det også være lige meget, og så videre. Vi kan så bagefter kigge på henholdsvis ladningen på både venstre og højre side, hvor man så kan se på venstre side, der er den minus 2, og på højre siden, der er den 0. Og derfor kan man så afstemme ved at man tilføjer H+ til den, fordi det også er en sur opløsning, så vi tilføjer ligesom herop i eksamen, så tilføjer vi så 2 H+ aqua, og så bagefter så kan vi så også afstemme mængden af O-atomer i selve reaktionen. Og det er sådan set bare ved at tælle. Der kan vi se på venstre side, der har den 3 O-atomer, og på højre side, der har den 2 O-atomer. Så det giver mening, at man så tilføjer en vandmolekyl, så den også både bliver udlignet i forhold til O og H-atomer. Og så kan vi så se, at det vil så give 3 på venstre side, og så 3 på højre side, og så hvis man også tager i forhold til H-atomer, så kan vi så se, der bliver så 2 H-atomer, og der bliver 2 H-atomer på højre side. Så har vi også lidt i forhold til, når det er, at man skal, vi beregner noget med noget reaktionshastighed, og når man så skal beregne reaktionshastigheden for en reaktant, så er det jo sådan jo generelt defineret som en formindskelse i koncentration af reaktanten per tid. Og så er selve definitionen på reaktionshastigheden, som er V for reaktanten thiosulfat. Det kan jo så matematisk udtrykkes ved, at man skriver på følgende måde minustegn, og så så det der thiosulfat, og så T, delta T, for det. Og så bagefter så har vi så også følgende udtryk nedenunder, og det er bare, at det er ikke rigtig reaktionshastighed, men det er det mod
udtryk for, at det er proportionalt med det rigtige sådan, reaktionshastighed. Så har vi også selve fremgangsmåden for selve forsøget, så der havde vi 5 50 ml bærglas, og så hvis jeg tager udgangspunkt i bare en af dem, der havde vi for eksempel, hvor vi også har skiftet lidt på koncentrationerne af henholdsvis det der thiosulfat og og det der syre, og også på demineraliseret vand, der havde vi for eksempel et bærglas her, og så skulle vi egentlig se på tiden, hvornår er det egentlig, at det var, der var blevet dannet nok svovl, og det kunne man se alt efter, hvor uklart væsken blev. Og når den blev så uklar, at man ikke kunne se den sorte plet, men vi havde tegnet på papiret, som vi havde stillet om på, så stoppede vi så tiden. Og så bagefter så havde vi også igen, og der ændrede vi jo bare på koncentrationen i forhold til væskerne, og så havde vi også i forhold til, når man havde noget temperatur, der skulle vi også se, om den gik hurtigere, og der havde vi bare setupet her med en bundsebrændende træfod og så videre. Så har vi jo vores resultater, og den måde vi beregnede det på, det var bare for at beregne selv den her 1 over delta t, så var det bare at tage vores tid og dividere med over 1. Og så fik vi så følgende resultater, og så også målte vi temperaturen og skrev det ned og så videre. Og vores koncentration for hver væske, efter hvad det var. Så har vi så også nogle fejlkilde usikkerheder. I forhold til forsøget, så kan man så sige, at en usikkerhed, der kan være, det er, hvornår man trykker stop på stopuret, og det kan selvfølgelig have en effekt på, om det burde være rigtigt, og også mængden af forsøg, der blev lavet i forhold til det. Der kunne måske også være lavet lidt flere på det, for at tjekke, om det var rigtigt. Og så igen, vores datagrundlag, det er også meget sådan tyndt, da der ikke er blevet lavet så mange forsøg med det. Og så har vi også som en konklusion, og det er, at vi kan se, at nu læser jeg bare op, formålet med forsøget var, at vi skulle undersøge, hvordan reaktanskoncentration og temperaturen den påvirker reaktionshastigheden, og så ud fra selve undersøgelsen, der viste sig, at reaktionshastigheden den blev fordoblet, når der er koncentration af thiosulfat-ioner, den fordobles, og så reaktionshastigheden stiger også, når koncentrationen af syren øges. Men der er så langt fra tale om, at selve reaktionshastigheden vil blive fordoblet, når koncentrationen af syren fordobles. Og så reaktionshastigheden, den steg også, når det var, at temperaturen den blev øget. Og det var det. Nu har jeg ikke nok tid til at snakke ellers.